så er vi klar til ballet. Og i dag er en træningsdag i dag, fordi vi nupper også den anden træning, vi plejer at gå til. Det har vi ikke været til i halvt år, tror jeg. Men det prøver vi lige. Det starter, når vi slutter her, så vi kommer for sent. Så derfor har de træningsbukserne på allerede. Det er godt. Så. Det er lørdag morgen, og vi har en travl formiddag. Skrøjstræk tidlig eftermiddag foran os. Der kommer til at ske en masse ting. Så kom med. Har du lige været til ballet? Jamen, det kunne være rigtig godt, at man kunne lave flag ud af nogle ben. Nej, det vidste jeg faktisk ikke. Men nu skal vi til træning, så nu skal vi til Frederiksberg. Jeg vil lige hurtigt skifte tøj. Så er vi ved at være ved lørdagstræning. Har vi ikke været i lang tid. Vi kommer for sent. Vi kommer en halv time for sent. Men vi prøver at nå det hele på en gang. Ikke også, Zoe? Så skal vi tisse. Så hopper du, Hailey. Så er det din tur, Zoe. Jeg står lige her. Kom, jeg griber dig. Hvad skal man, Zoe? Må vise mig det? Må vise mig det? Det er en hjemmelavet måde, det der. Jeg lukker øjnene, tror jeg lige. Hov! Hvem var det? Nå, det er mig. Sådan der. Kom igen. Åh, jeg er så god. Åh, hvor er jeg heldig, mand. Der er ikke så mange, der rammer her. Hvor er du god. Hailey, kan vi bytte dine sandaler? Og se de der balloner. Ja, ved du hvad der står? Prøv at kigge på bogstaverne. Så hvad står der på de balloner, man kan se derhenne? Kan du se det, Zoe? Der står nemlig mor, fordi hvad er det i morgen? Mors dag i morgen. Så er vi dernede i gågaden, og nu er vi lige i menu for at hente nogle pakker. Jeg har bestilt sandaler, blandt andet til Zoe, og nu til Hailey og sådan nogle ting. Og så skal vi på legeplads og spille Pokémon. Vi har været totalt med forfarten hele dagen. Så er dansebanden kommet på legepladsen. Hvem er det, der hedder dansebanden? Jeg sagde dansebanden, men det er da dig. Danser du ikke lige? Nej. Må jeg se? Du gjorde det lige sådan der. Dansebande. Hvor så vi han der? Morsdags overraskelse.
Ligesom alt det her rod også, det fjerner sig selv. Sådan i morsdagsgave og...